Den, der simulerer vandmolekyler, når de bliver varmet op. Så det første, vi gør, det er at logge ind eller sign up. Så kommer vi her ind. Så skal vi kopiere linken her ind i URL-feltet. Så får vi et program, der hedder MyHub. Så trykker vi på Edit. Det vi så har her, det er en tom verden. Den verden vil vi gøre til en vandbeholder med en kogeplade med en masse vandmolekyler, der bliver varmet op. Men vi er først lige nødt til at klone projektet, så vi trykker på klon. Når vi nu har klonet det, så kan vi rette i det, hvis vi vil det. Og det vil vi, fordi vi vil lave det. Så vi trykker på edit igen. Så kommer vi her ind i det her IDE, og nu kan vi rette i vores model. Det vi vil gøre, er, at vi vil lave en agent, eller en masse agenter, for vandmolekyler. Og hvis vi går herhen, så her har vi en liste over agenter. Så har vi vores tegning her, hvor vi kan se, det er der, hvor det kommer til at, hvor vi ser den adfærd, vores modeller vil opføre sig som. Og så har vi nogle betingelser, vi kan sætte op, og nogle aktioner, der kan gøres. Og herinde, der skriver vi den kode, som vores agenter skal gøre. For det første vil vi have en agent, der hedder en vandmolekyle. Så jeg siger, klikker hernede, hvor der står Add New Agent eller Plus Agent, sådan der. Og så får jeg nogle valgmuligheder. Hvordan skal den se ud? Det skal være en kugle. Og den skal være blå, fordi det nu er vand, tænker jeg. Og så siger jeg Save. Den skal også have et navn. Så kalder vi det for vandmolekyler. Sådan. Så har jeg her, her står der sådan en vandmolekyle. Fordi den er aktiv, jeg har klikket på den. Så hver gang jeg trykker herinde, hvis jeg har blyanten her fremhævet, så vil jeg sætte en vandmolekyle. Der kommer jeg lige til at trykke to gange, det var ikke lige her. Så man kan sætte en masse vandmolekyler herinde. Og jeg kan ikke så godt lide farven. Jeg vil gerne lige række i den. Så trykker jeg her på pilen. Og så dobbeltklikker, og så får jeg farven frem. Og jeg vil gerne have den der blue sky, sådan der. Så er det blevet en fin op, og en vandmolekyler. Nu skal de have en adfærd. I første omgang har vi til at bevæge sig tilfældigt i en hvilken som helst retning. Vi kan have tre forskellige former. Vi har shapes her. Den skal være blå, når den er kold, og grøn, når den er lunken, og rød, når den er varm. Så vi laver nogle flere shapes. Vi laver en, der hedder lunken. Og en, der hedder varm. Og den her oprindelige, den kalder vi kold. Så
Så skal vi have den her, skal være rød. Så vi går ind og venter på farven. Hvad er den her røde farve her? Red plane. Og nej, den skulle være grøn. Det er den her, der skal være grøn. Jeg laver lige den her. Jeg skulle lige være grøn. Sådan der. Så nu har den de tre forskellige farver, alt efter om den er kold, lunken eller varm. Så skal vi have den til at bevæge sig. Og det gør vi ved at gå herover og se action. At bevæge sig, det er en action. Og vi skal have, at den bevæger sig random i en eller anden retning. Den trækker jeg simpelthen ind. Ja. Alt det her, det er sådan en lykke, der hedder wild running. Altså så længe programmet kører, så skal den gøre noget. Og her er der en betingelse. Men den skal ikke lave, altså der er ikke nogen betingelse, så skal simpelthen bare bevæge sig. Så lad os lige prøve at se, hvordan det går for sig. Så. Det bevæger sig tilfældigt en celle. Og det kan godt se ud som om, når den rammer kanten, at den så hænger lidt ind imellem. Eller triller hen ad kanten, og det er fordi, den den bevæger sig tilfældigt i en bevægelse, og hvis nu den næste tilfældigt er samlet i retning, som, hvor kanten er, så ser det ud som, den ikke bevæger sig i et øjeblik. Men nu bevæger det sig i hvert fald. Det næste, det er, at vi skal have lavet en kogeplade hernede. Og når den rammer kogepladen, hvis den er blå, så skal den blive grøn og sætte farten lidt op, og hvis den er grøn, så skal den blive rød og sætte farten endnu mere op. Som agent, så er jeg nødt til at lave en ny agent. Så jeg skriver simpelthen plus agent her. Og læg mærke til, hvad der sker herinde, når jeg gør det. Først skriver jeg plus agent, og så får jeg en valgmulighed. Og det skal bare være en type. Og det kunne jo være noget metal, måske. Og så kunne det være sådan noget beaten gold. Sådan der. Den skal selvfølgelig have et navn. Jeg kalder den kogeplade. Og så gemmer jeg den. Så, læg mærke til, at nu forsvandt koden. Koden forsvandt ikke, men den kode, der står her, det er den, der hører til den nye agent. Så når der ikke står nogen kode, så er det fordi, vi ikke har skrevet nogen kode. Hvis jeg klikker på vandmolekylen, så står koden der stadigvæk. Nå, min kogeplade, den skal jeg have lavet over det hele bunden, og det gør jeg ved at markere på blyanten her, og så trække den her. Så kommer der i virkeligheden masse små kogeplader igennem. En for hver tern. Sådan. Og så gemmer jeg lige the world her. Save the world. Sådan her. Nu går jeg tilbage til vandmolekylen. Fordi der skal jo ske noget, hvis den rammer kogepladen. Hvis den er... blå, så skal den blive grøn. Så... Men altså, hvis den rammer kogepladen, og det gør man ved den her mere kode her, og den skal op foran.
Så. Vi skal så se, hvis den rammer kogepladen. Og det gør vi ved at bruge den, der hedder If Stacked Above or Below. Above or Below kogepladen. Og hvis den er blå, altså hvis den selv er blå, og når man skal se, hvad en selv er, så bruger man den, der hedder I see, eller see. Og når det er en selv, så er det prikken her, det her, hvor man er, også i lag 0. Så hvis man rammer en kogeplade, og man selv er blå, så skal man skifte form, og det er over i action, change. En selv til grøn. Så lad os prøve at se, om det virker. Det gør jeg ved at trykke på pilen heroppe. Og det skal jo helt, når den rammer, så den skal helt ned og røre. Det er ikke nok, at den er på laget lige ovenover. Eller på i cellen lige ovenover. Men det virkede til synlædende. Så kom den også ned og ramme. Og det gjorde den også. Godt, så stopper vi lige her. Det næste er så, hvis den er grøn, så skal den blive rød. Så vi gentager den her kode her, der står her. Og jeg duplikerer den simpelthen. Og så skal jeg lige ændre lidt. Der skal stå, hvis jeg er over, eller... Altså, det skal stå det samme her, jeg rammer kogepladen. Og hernede, så skal jeg være grøn, hvis jeg er grøn. Så skal jeg blive rød. Så første gang den rammer, så skulle den gerne blive grøn, og anden gang den rammer, skal den blive rød. Så lad os lige prøve at reloade, så vi starter forfra. Og så prøve at køre det. Og man kan jo også sætte hastigheden op, hvis man synes, det er hårdt, der rammer den en gang, og så anden gang bliver den. Ja. Nogle gange bliver den jo dernede, og derfor så skifter den ret hurtigt farve. Det kan man ændre, når man får bounced ordentligt, så den simpelthen går væk, når den har ramt på pladen. Vi kan godt sætte hastigheden op der ved at trække her over mod kaninen fra skildpadden væk, så går det helt lidt hurtigere. Så. Der skal også ske en anden ting. Der skal ske det, at man sætter hastighed op. Den er langsom, når den er blå, lidt hurtigere, når den er grøn, og hurtigst, når den er rød. Og det er så det næste, vi skal til at gøre. Og styre hastigheden indfører vi det, der hedder en variabel. For at gøre det, så skal vi bruge en af de her actions herovre, og vi skal bruge denne her. Set value to et eller andet. Vores hastighed, vores variabel skal hedde velocity for hastighed, og vi skal starte med, at alle har hastigheden 1. Så vi laver en metode, der hedder before running. Den skal vi lige have tilføjet. Og heroppe, der kan vi vælge before running. Så before running, så skal jeg have sat alle, så skal jeg have sat hastigheden til at være 1. Og den skal altså hedde hastighed, så jeg skriver velocity. Ja, det er det, den skal hedde. Sådan der. Og den skal sættes til 1. Sådan. Så nu vil variablen velocity være sat til 1, inden programmet begynder at køre. Det vi så skal, det er, i stedet for at bevæge sig en celle, ved hver gang vi bevæger, så skal vi bevæge os til celle, som er hastigheden. Så jeg skriver velocity her. Så nu er der ikke sket noget i programmet andet, end at jeg har indført min variabel, men det skulle stadigvæk bevirke, at alle kører med hastigheden 1. Altså de bevæger sig alle sammen en celle ved hver gennemløb.
Lad os se, det gør de stadigvæk. Sådan. Så skal vi heroppe, hvis den så er blå, så skal vi sætte hastigheden til 2. Eller, altså, undskyld, hvis den bliver lavet grøn, så skal vi sætte hastigheden til 2. Så der henter jeg så den her igen, og skriver velocity til. Og det skal så være 2 nu. Så nu skal den så, det betyder i praksis, at nu vil den bevæge sig 2 celler for grønne. Nu vil de grønne bevæge sig 2 celler hver gang, der vil være et gennemløb. Og ved rød, der skal den være 3. Så lad os prøve at se, hvad der så sker. Vi prøver lige at reloade det her. Ja, og så kan vi se, at de røde bevæger sig meget hurtigt. Det grønne er ikke, når ikke rigtigt at komme væk, i hvert fald ikke nogen af dem her indtil videre, så vi kan se hastigheden på de grønne. Men det er noget, vi er sikre, at den kommer væk fra kogepladen igen. Derfor laver vi en metode, som vi kalder for new random up. Det skal altså hedde new random up. Og den skal få molekylet til at bevæge sig skråt op til venstre, eller til højre, eller lige op. Og de her ting skal ske med lige stor sandsynlighed. Så der skal være en tredjedel chance for, at den skal bevæge sig i en af de tre retninger. Og der bruger man så herover under conditions, den her percent chance, og der skriver vi så 33% her, sådan her. Så skal den bevæge sig skråt op til venstre, for eksempel. Vi tager lige den her, og siger skråt op til venstre, den her retning. Og det skal den faktisk gøre lige så mange gange, som hastigheden er. Så jeg laver en løkke, der hedder repeat. Jeg ser, hvor jeg finder den her. Den her. Repeat. Og så ind i den, der putter jeg så den her ind. Og det skal så være velocity antal times. Så jeg skriver velocity her. Godt. Så skal den, nu der så, hvis ikke den, de her 33% er, så er der så 2 muligheder tilbage, og det skal så være med 50% chance. Så jeg indfører en ny regel. Her, as if. Og så skriver jeg percent chance, og så skriver jeg 33. Og så skal den parkere lige den her og hæve den derned. Så skal den gøre det her. Nu skal den så bevæge sig i en af de 2 andre retninger. Det er så denne her. Og ellers så skal den bevæge sig i den sidste retning. Altså skråt op til højre. Så jeg laver en ekstra regel her. Og så her skal jeg repeat velocity times. Og så skal have den løbe godt op til højre. Sådan. Så nu har jeg lavet metoden, der sikrer, at den kommer væk fra kogepladen. Den metode skal jeg så kalde oppe ved der, hvor jeg har ramt kogepladen, det vil sige, i de her 2 regler her, der har jeg jo ramt kogepladen. Så. En funktionskald, eller et metodekald, så hedder det, at man sender en besked. Så derfor skal jeg have den her, der hedder message. Og den hiver jeg så ind her. Og der skal jeg så skrive navnet på den metode, jeg kalder. Og det var move random up. Og det skal jeg også kalde hernede, hvor jeg også lige har ramt kogepladen. Så den
det forkerte lige. Det gør jeg ikke, der skal ikke noget andet. Den forsvandt bare, det var det, der skete. Så jeg henter den igen, message her, og message her, og det var så den, der hed move random on. Sådan. Så lad os se, om ikke den bevæger sig væk fra kogepladen, når den rammer den, når den har ramt den. Prøv lige at reloade og køre den. Og der kan vi så se, at faktisk nu bevæger de sig væk fra kogepladen, i stedet for at blive hængende. Sådan, så den også er grøn i stykke tid.